Velkommen til rejseprogrammet.dk, rejsefilm fra hele verden. USA er indbegrebet af den åbne landevej, og amerikanernes hjerte sidder næsten i deres bil. Så lej en bil og mærk mil efter mil flyve under dine fire hjul. San Francisco er en af USA's mest charmerende byer, og den er det oplagte udgangspunkt for en kør-selv-ferie i det sydvestlige USA. Begynd turen med Golden Gate Bridge, Fisherman's Wharf, de stejle gader og fængselsøen Alcatraz. Fra San Francisco kører du mod øst, mod nogle af USA's mest spektakulære nationalparker. Den første du kommer til er Yosemite med El Capitan, Half Dome, vandfald og gigantiske træer. Som direkte modsætning kommer du bagefter til Death Valley, som er USA's laveste og varmeste sted. Og navnene om djævel og varme klinger da også godt på Death Valley. Videre byder naturen på endnu flere vidunder, som Zion National Park, hvor du kan tage på vandring ind i slugten og spejle dig i vandet. Eller Bryce National Park, som er berømt for sine hoodoos, disse sære og mærkværdige stenformationer. Nu er en kør-selv-tur i USA ikke kun naturen, for du finder også gamle historier og guldgraverbyer, som er frosset fast i tiden. Denne by hedder Bodie og er i dag efterladt som et museum, hvor du som besøgende kan se, hvordan folk boede. I Bodie fornemmer du guldfeber, når du får næsten lyst til selv at gribe en skovl og kaste dig ud i jagten. Hvad er næsten mere indbegrebet af et roadtrip i USA, end at have de her fantastiske former i Monument Valley herude bagved, have indianreservatet herude, og så bare highwayen, der flyver derudad, simpelthen ånden, friheden, der bare blæser ud mod horisonten. Udover Monument Valley, som har været med i utallige westernfilm, så kommer du også til Navajo National Monument. Her kan du besøge forladte indianerbyer og komme helt tæt på deres historie. Inde på Navajo-indianernes område finder du også USA's smukkeste sted, Antelope Canyon. En underjordisk kløft skabt af springfloder og skåret ud i klipperne som en orange regnbue. Gennem flere timer af baneørkensol, hvor der boede ingen, der var øde og tom, så lige pludselig ude i det fjerne, så begynder man at se selve syndens by, Las Vegas, hvor øjnene bliver blændet af penge, af gambling og af blændende lys og neon over det hele. Og man får også lyst til at smide lidt penge på bordet, for her i det her oplevelsesland for voksne, hvor der er alt i underholdning, der bliver man nødt til at gå ud og lade sig underholde. Moderen for alle naturområder i USA, den som vi alle kender og som alle rejsende glæder sig til, Grand Canyon. En af verdens største kløfter, der er over 1,5 kilometer ned til bunden, hvor floden stadig bruser. Du kan vandre på ture på 1 time eller 1 uge, og du kan nyde solens farver, mens den langsomt går ned. Grand Canyon er så stor, så mægtig og så smuk, at den næsten er helt uvirkelig. Fantastisk. Fantastisk. Hvis der er en rute og en vej, som er særlig berømt, så er det Route 66. Og hvis du har lyst, så kan du på vej mod Los Angeles tage en lille afstikker på denne historiske vej. Los Angeles, eller LA, som alle kalder byen, er drømmenes by med Hollywood og Beverly Hills. Herfra går turen op ad Highway 1 mod San Francisco. Denne kør-selv-ferie gør du bedst på 2 eller 3 uger, alt efter hvor lang tid du vil være på hver sted, og alt efter hvor meget du vil mærke af USA's åbne landevej. Rejseprogrammet.dk. Det er gratis, det er dansk,
Det er levende billeder fra nær og fjern. Rejseprogrammet.dk. Det er rejsefilm fra hele verden.